Nu står vi jo i Naturcenter Vestamager. Vi står faktisk på det inddæmmede område, som vi kalder det, som nu er et kæmpestort naturområde, hvor Tårnby Kommune jo så har placeret sin naturskole, og vi har en naturskole for børnene. Vi har masser af muligheder herude for at se planter og dyr og ikke mindst fugle. Der er et kæmpestort fuglereservat, som er meget betydningsfuldt, også for trækfugle herude. Og det besøges jo af masser af skoleklasser, det besøges af børneinstitutioner, og det besøges jo så også af en masse private personer, som kommer med deres børn. Og der er masser af muligheder for at deltage i en række aktiviteter. Altså, jeg har været herude rimelig meget, og også meget, da jeg var lille, og jeg har leget rigtig meget herude, og så nogle gange har vi taget ud og lavet bål og grillet, og så har jeg holdt nogle fødselsdage fra mine venner herude. Nu har jeg jo fået lidt større børn, så nu bruger jeg det mest at cykle igennem. Jeg bor lige her om bagved, og så arbejder jeg inde i byen, og så er det dejligt at kunne cykle igennem her, i stedet for at skulle køre på de store veje. Og så bruger jeg det rigtig meget i weekenderne til at gå tur med min mand. Vi går herudover rundt fra sådan en dejlig tur, hvor vi både ser for og kører, så det er vi rigtig glade for. Da vi skulle finde ud af, hvor vi skulle bo henne, der valgte vi faktisk at flytte herud på grund af Vestamager. Min mand, han ser også på fugle, så han kører også til en morgentur ud og ser, om der er nogle spændende fugle.